Sag nur, ey, du auf den ersten Kast. Komm noch nicht. Mig og Ole, vi sidder pt. På en station, og det er fordi, at vi skal til Frankrig. Først skal vi lige med et tog til Fredericia, og så kommer vores far og henter os der. Nej, du skal ikke stå med armen. Nå, så er vi i... Hvad sker der for det her? Nu kan vi ikke se det ansigt, far. Sæt det lige op. Vi skal lige... Hey. Så er det Frankie Vlog igen i år! Hvor vi glæder os. Gør vi ikke det, familie? Ah, nu kan man meget bedre se. Så nu kører vi. Nå, hvor er vi i? Ferie. Så nu er du og ferie, søg min kamp. Op mod solen lever vi. Elskende til ferien er forbi. Håber vi. Tag dit vækkeur og put den i en spand. For hovedet skal have ro. Ro ferie. One eternity later. Vi er i Fredericia PT, og nu er vi alle sammen på vej. Jo. Vi er på vej. Sofusørne er også. Julemand. Har I hørt, at der er det varmeste, det nogensinde har været i Frankrig lige nu? Siden 2003. 45,1 grader. Lige præcis der, hvor vi skal hen. Vi kommer til at dø. Jeg er glad for, at jeg har min kortfukser med. Derfor har far og jeg aftalt, at vi tager som hus. Yeah! Woo! Vi skal da til Frankrig. Vi droppede det. Vi er sindssyge. Vi skal svinge ud i Hedeby. Nej, det gider vi ikke. Jeg kører. Hvor kører du hen? Jeg kører til Frankrig. Jeg har ikke set noget. Skal også køre den? Ja, du skal også køre mig. Jeg troede, I var blevet for store til det her, Pia. Vi er overhovedet blevet for store. Det er man måske aldrig. Det er så meget luksus. Hej far. Hej. Vil du køre den der? Prøv at se, vi kan skubbe den over i busken herovre. Er du klar? Nej, det er perfekt! Ej, far, jeg skal pisse! Ej, far, jeg skal da skal af! Ej, også. Ah, jeg ønsker min numse nu. Hvorfor skal jeg af? Sidder du bare der? Hvor er du grim? Så det er også luksus. Hvad i alverden er det for noget næst? Vi har fundet dem her. Hvad skal vi have? Den skal vi også have. Den deler vi også. Vi skal selvfølgelig dele det her og det her. Den også skal vi have. Ja. Vi skal have kinder. Vi skal have dem her. Okay, vi skal have dem her. Så deler vi den. De smager sindssygt godt. Dem skal vi have. Dem skal vi have. Skal vi have en hver? Vi har fundet i hvert fald en masse slik og chokolade og sådan noget, som mig og Ole deler. Og det her det smager fucking godt. Vi spiste rigtig meget det sidste år. Ja. Så vi har lavet en... Ja, nu skal vi have mad på Burger King. Hvad skal vi have, Ole? Okay. Hvad skal jeg to piger? Hvad tager du? Crispy chicken. Dame for mig. Ja, og for mig. Luxus. Du slikker lidt cheese. Ja. Hvad skal vi have? Crispy chicken with cheese. Hej, Sof. Hej.
tøj, skørt. Nå, har du savnet os? Vi har lige tabt al Sofus mad på jorden. Og du går rigtig rundt og spiser det, Sof. Du er så dygtig. Nå, så kom vi så langt. Jeg skal have... Nej, du skal have en crispy din lort. Og hvad skal du have? En king? Det er mig. Gud, har du Sofus? Ja, Sofus er det. Nå, er du dernede? Jeg kunne slet ikke se dig, Sofeluft. Din er vel nok stor for til min. Jeg tror det var salat og sådan noget. Det kan jeg ikke se, hvad det er. Nå. Det er aldrig, jeg så må vi spise stik for resten. Mm. Skal vi smage? Taste os her. Hvor skøv. Der står, at vi er fremme i Frankrig klokken 12:30 i morgen. Jo, 12:21. Hvis vi ikke holder pause eller noget som helst. Hvornår tror I, vi er der? 7:03. Jeg tænkte klokken 5. Nej, det ville jeg have sagt. 4:45. Der er 1660 km. Klokken 11. Så står vi jo 12:20 der. Det gav ingen mening. No. 15:20. Det er det, jeg sagde. 15:20. 15:20. Vi skal lige have skrevet ned, så vi ved, hvem der tænker på. Så ser vi, hvem der har ret. Det bliver sjovt at se. Undskyld, Sof! Så hvad du hører? Og min far is sad. Det er godt, far. Ja, yeah. Det er fra jer bare, det her, Jus. Jeg savner min mor og min far. Og min liste. Føj, Sof. Jeg går på tommelen i vejret. Hvad kigger du på? Det er himmelblå. Kender du den, Jus? Ja, det ved jeg ikke helt. Nej. Hvad er din vil? Vi løber. Fuck, hvor er det koldt. Fuck, fuck. Ej, hvor er det koldt. Er vi taget til Tyskland, for det er koldt, altså? Man skal selvfølgelig betale penge for at komme ind. Det har vi lige glemt. Lige nu sidder Ole og jeg på toilettet. Vi sidder lige derinde. Tak. Ja, tak. For fanden, hold da op. Vi er nogle rebeller. Vi gik nemlig bare ind, uden at betale. Shhh. Meget mærkeligt at vlogge, mens jeg sidder på toilet. Så jeg må ikke køre med jer inden. A few inches later. Fuck, hvor er jeg træt. Nå, godmorgen, piger. Godmorgen. Hvor lang tid har vi kørt nu? Okay. Det er i hvert fald næste dag. Og... Ja, men jeg får så ondt i numsen. Så jeg har slet ikke sovet, og så får jeg en time, hvor jeg sidder og fortsætter og sover hele den time. Nå, men jeg har i hvert fald sovet super lang tid, så det er mega fedt. Wow, jeg er sådan lige vågnet, så jeg er sådan mega træt. Klokken er sådan, hvad er klokken 9? Fuck, jeg sover lang tid. Seriøst, mine øjne. Nu skal vi have noget morgenmad. Altså, det er det i hvert fald. Ej, hvor er den lille, den her. Og skal vi have noget af det her? Jeg tænkte, jeg måske sådan en der. Hold da op. Jeg har fået ud nu. De er sgu da ostemennesker. Far, der er ikke ost i. Der er kun skinke. Der er kun skinke i. Champagne, fromagebær. Det hørte jeg også. Men... Hvad? Hvad du ligger på? En køkkenrulle? Ja, det er min hovedpude. Vi har simpelthen kørt i over 24 timer. Vi er super trætte alle sammen. Vi har 20 minutter tilbage. Det glæder vi os alle sammen til, ikke? Sådan. Helt vildt. Vi skal bare i poolen. Vi skal i poolen og alt muligt. Mils, hun kører bil her. Hun er den seje. Hun har kørt de sidste 6 timer. Jeg har altså ikke siddet foran. Ole, hun har siddet foran de sidste 4 timer. Ikke Ole? Ole har det hårdt. Og Sofien ligger hernede og har det fantastisk. Han har været bedøvet i flere timer på grund af at jeg synes. Ja, han har været bedøvet på grund af de der 4 mennesker. Så tjert. Fanden. Hold at se dem der. Føj. Jeg synes jeg lige, at vi holder mund, Josefine, det hele. Det er dig, der har de klamme sure tæer i den her familie. Jeg har haft mine sko. Hvordan ved jeg så, at der hul i din ene sok? 16 minutter står der. Nå, kan man se min røv? Ja. Kan I huske, dengang vi sagde, okay, hvilke tidspunkter vil vi ankomme på? Nej, det kan jeg ikke. Jeg fik ret. Nå, og Josef fik ret. Det tror jeg ikke, du sagde. Josef sagde klokken 17. Dut, der står, at vi er der klokken 16:59. Hvad? Kvart over 4, Ulina sagde noget med 3. Far sagde kvart i 5. Big sagde et eller andet med 1. Ja. Og Jus sagde klokken 5, og vi er der klokken 5. Hey, hey. Far, er du ikke stolt? Jeg er så stolt. Ja. Would you look at the airway? This
svar. Vulle, vulke, sjef, kan jeg se huset? Så er vi der lige om, et minut. Jeg kan se huset. Jeg kan se huset. Hej. Jeg kan se dig. Først. Kan du se mig? Ja. Jeg hørte. Hvad synes du så om mig? Vulle, vulke, sjef, kan jeg er en meget lille vej, og jeg møder en bil, og så bliver jeg bange. Så er vi der lige om 10 sekunder! 10! Nej, ikke nu. Okay. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Woo! Så er vi her! Vi er der nu så! Efter 24 timer, ja! Woo! Shit en dag, altså! Bud, Sof! Bud med dig, skat! Og man kan række dine sko. Sko, vi skal ikke have sko på. Puh, hvor er det varmt her. Åh, det er godt, Sof. Du lige får tisset. Kan du huske det her sted, Sof? Ja, tak. Hvor er det lækkert. Det her, det er mig og Oles værelse, som altid. Vi skal lige pakke lidt ud og sådan noget, og så tænker vi, at vi går ned og bader. Åh, oh, jeg synes, jeg er så ondt. Ja, man får så ondt i numsen, når jeg sidder nede på den i 24 timer. Det er jo, hvis jeg har så ondt i min numse, jeg forstår det selv. Hej, Mils. Vil du være klar? Til hvad? Til hvad? Til at være i frøken. Hej, Sof. Hej, min skat. Sof. Sofus. Det er da irriterende. Den første, der kommer i vand. Det er sådan for jer. Ole? Vil du ikke med ned og bade med mig? Åh, hvor er det koldt. Holy crap. Det er koldt. Det er meget koldt. Status er, at det holdt dig op en hurtig bandit. En, der er glad i hvert fald. Er der pingvin? Øj, det er lavet. Ej, Ole! Ej, Monika! Flemming! Sofus, han går helt amok her. Sofus, du skal lige slappe lidt af. Hvor er man bleg? Det er helt forfærdeligt, så bleg man er. Nu burde have en lille smule, Olivia. Der er meget fra USA. Skal vi lige tage nogle Instagram-billeder? Hold da, hvor ser man dum ud her. Det var sgu rart at få en dykkert. Sof her. Sof, han går helt amok. Han løber rundt. Det gør han hver år. Nu skal vi ned og have noget mad. Vi har lige gjort os klar, eller? Jeg er også klar. Lige til min hår sådan her. Hallo! Til jer, der kan se det, så er jeg blevet klippet. Ja, hun har fået sådan lidt panne-ish hår. Ej, jeg er hvorfor ser jeg så bleg ud her? Men i hvert fald, vi skal ned og have pizza nu. Ikke? Ja! Yeah. Pizza, pizza! Skal vi ind i bilen igen? Pizza. Ja, vi går der nu. Går vi? Ja. Hej! Går vi derned? Mener I seriøst, vi skal gå derned? Ej, fej. Ja, vi skal simpelthen gå ned til pizzamanden, og der er altså 10 km ned. 2 kilometer. Så! Skal vi alle sammen gå ned? Yes! Woo, yes. Afsted! 20 km! Nu er vi kommet ned til byen. Det er så hyggeligt hernede. Vi skal sidde på den her restaurant her. Mig og Ole, vi skal sidde der. God ferie. God ferie. Så dejligt. Jeg føler mig så rig, fordi jeg har alle mine fire piger.